Vi er nået på Det var så dagens højdepunkt. top of our limits. For meget løs klippe. Og lige på grænsen til det lidt for stejlt. Men nu skal vi fokusere, komme sikkert ned. Og så slår vi lejr lidt længere ned. Det bliver dejligt. Ja, det bliver godt. Vi ses dernede. Nice. Okay, vi er kommet i lejr. Vi har fået lavet en lejr. Sådan her laver man en lejr. Dette er en lejr. Ja, det er god eftermiddag her for ørkenen på Island. Måske få en lille tan i det. Tan it up. Prøv lige at tjekke ud, altså et skønt sted vi er her. Der er bare vandfald på vandfald. Nice, pas på her. Okay. Ja, var du god, mand. Nice. Okay. Får lige den der. Vi har måttet hoppe ned fra toppen. Det blev simpelthen lige lidt for risky business.